Hej med jer, og velkommen til den her lille video, hvor vi vil prøve at analysere en lille bitte smule på, hvordan er vores teamtur til Øland gået. Jeg hedder Thomas Graversen, og det her det er Kim Kruse. Hej med jer. Som er en af vores ambassadører i vores team, Team 60 Lures. Og vi har jo så været på Øland i nogle dage nu her, og skulle se, om vi kunne fange nogle af de her legendariske havre, der er herovre, fordi Øland er bestemt kendt for knaldhamrende stærke fisk, men også til tider rigtig store. Vi har også se, om vi kunne fange nogle fisk. Og man kan jo sige, pladserne herovre er jo markant anderledes end mange andre steder i Danmark. Det er jo, der er lidt klipper, der er store skiferplader, og der er mange store sten. Der er selvfølgelig også pladser med sand, og der er pladser med sten eller håndboldstørrelse nede på bunden. Og vi valgte en strategi, der hed, at vi kiggede lidt på, hvor kunne der være lidt strøm, hvor kunne der bare være en lille smule vind, fordi det, der skete med os, kontra nogle af de andre, som vi også har snakket med, der har været hårde ugerne op til, det er, at det vi lander hårde, der kommer der et markant vejrskift. Altså, den går fra 6-8 grader om dagen op til et sted mellem 16 og 23 grader om dagen, og det er altså bare noget, der varmer vandet op og sætter måske lidt gang i fisken eller trykker dem længere ud. Samtidig så var vi jo så også ramt af, at der var ingen vind. Nul vind. Ingen anden vind. Så det var flat vand, stort set ingen strøm, vi kom ud til. Så derfor var den der kendskab, vi også hævde med hjemmefra, uhyggeligt vigtig. Det var absurd vigtigt, at vi prøvede at finde der, hvor strømmen den løb ind mod kysten, sådan så at det skabte nogle bølger, der løb lidt ind imod os, eller når der kom nogle strømskæl, hvor der kom lidt strøm fra hver side, som skabte nogle krusninger på vandet på pladsen. Ja. Det var sindssygt vigtigt. Ja. Altså, vi oplevede jo flere gange, hvor at når vi står derude, der var måske en lille bitte smule krabbølge, og lige pludselig så var der et strømskæl, der opstod foran os. Så var det lynhurtigt forkastet et blink derud. Nogle gange var der fisk, andre gange var der ikke. Men som man kan se her på videoen, så har Kim lige fået en fisk på, siger til mig, prøv lige at kaste ud. Og vupti, så stod vi altså bare med to fisk i nettet. Ja. Det er ikke, fordi jeg har smørbremse. Nej. Men det var lige ude i strømmen derude. Okay. Jeg har min igen, du. Ja. Sådan. Heldig lækkert. Tag lige et billede herude. Åh, fucking fedt. Åh, Thomas. Så er gongen. Nej. Og det er jo så nogle af de ting, som man kan være lidt ops på, når man er afsted og rammer de forhold, som vi er afsted på. Ja, for der er ikke nogen tvivl om, at der er mange fisk rundt om Øland, og bumstærke fisk, som du også sagde tidligere. Så virkelig det her med at komme ud til pladsen og læse pladsen i forhold til strømmen, og simpelthen sige, okay, nu kan vi se 50 meter længere hen ad kysten, der kommer der noget strømskæl. Lad os prøve lige at fiske lidt hurtigere derhenad. Fisk på begge sider af det her strømskæl. Fisk ud midt i strømskælet og finde ud af, hvor er det fiskene, de trækker ind hen. Ja. Det er sindssygt vigtigt, at man hele tiden analyserer kysten til begge sider. Også nogle gange, så har lige taget et kast bag sig, hvor man lige har gået, fordi nu har strømmen ændrede sig lidt derhen, jamen så var der også fisk bag os, selvom vi lige havde været hen over det, ikke? Ja, det oplevede vi også. Ja. Samtidig så havde vi også den tilgang til det den her gang, at vi var ikke bange for at gå. Både Kim og jeg er meget aktive lystfiskere, når vi er ude. Det vil sige, vi vælger ikke som regel de pladser, hvor du lige parkerer bilen, bare lige går 5 meter, og så står du ved vandet. Så vi var parat til at gå på den natur, og det gør så også, at vi parkerede nogle steder, hvor vi måske skulle gå 1,5-2 km ud til pladsen.
stilt. Ja, for at fiske derude, fordi vi vidste jo godt, at fiskeriet ville være svært. Vi vidste også godt, at der skulle arbejdes for det. Så vores tilgang til det, det var jo netop den der med at komme ud og få fisket noget vand af. En af de pladser, som vi har haft rigtig godt fiskeri på, der har vi fisket næsten 1,5 kilometer. Så ramte vi ind i en fisk. Jeg fik en på, en meget pæn en. En 60'er eller sådan et eller andet, vi ville skyde på, hvad vi så af siden på den. Den rører sig af. Lynhurtigt får signaleret til Kim. Kom. Kim kommer op på siden af mig. Jeg får en omkring 1,5 kilo. Vi tager den op, står og smiler, har det godt. Og Kim, han kaster ud lige bagefter. Og så siger det altså bare smæld. Og altså, det er simpelthen, jeg er lige kommet hen til Thomas og har fået taget de her billeder af hans flotte 55 og 1,5 kilos fisk her, ikke? I topkondition. Og så siger det bare smæk. Og så siger det ellers bare derudad og har en 5-6 minutters fight med en rigtig, rigtig god fisk. Og den viser sig så at være 63 cm og 2,9 kilo. Så virkelig en fisk i top, top, top kondition. Det må man sige. Det var stor oplevelse. Ja. Ja, mand! Sådan! Prøv lige at se et svin! Ja! Fuck, den skal vi have nogle fede billeder af. Ja. Prøv lige at se en gris! Det er helt vildt. Og så lige på det stræk, der havde vi jo så en små 100 meter, hvor der var fiskene bare. Mm. Lige så snart vi røg, der var nogle store sten, der ligesom indikerede starten og slutten. Lige så snart vi røg til den ene side, for meget til den ene side, eller lige så snart det var for meget til den anden side, så døde fiskeriet bare. Ja. Så man kan jo sige, for os, der handlede det lidt eller i Danmark, når vi fisker der. Finde det område, hvor fiskene kan lide at være og holder til, og så ellers bare lægge sine kræfter der. Og det har også gjort, at vi har fanget 24 fisk på den her tur. Og det har jo været helt vildt fantastisk fiskeri, og nogle af de ting, som du siger der, det er jo ikke den dybe tallerken. Det minder jo meget omkring den måde, vi gør derhjemme på i Danmark. Mm. Så vi har virkelig trukket på vores erfaringer hjemme fra Danmark og sagt, jamen vi skal lade være med at lave de ting om, som virker for os hjemme i Danmark, og sige, jamen vi er her starten af maj måned med de her vejrforhold, jamen hvordan vi har gjort derhjemme, fordi det er jo den samme slags fisk med de samme instinkter, som reagerer på de samme måder heroppe som derhjemme. Ja. Forskellen er bare, at de er større, og de er stærkere. Det må man sige. Altså, nu ser han godt nok større, selvom du fanger en 30 cm fisk, 45 eller 50 cm, de fighter jo ligesom godstog. Altså, det er fedt. Det gør de. Det og vi har jo ikke, hvad har vi fået? Vi har måske fået én fisk under 40, eller sådan et eller andet. Ja. Så når du derhjemme går og fanger flere af de her undermålere mellem 30, 35, 37, 38 cm, så lægger du bare lige 10 cm til herop. Altså, så går du og fanger, altså den første dag, hvor vi får 8 fisk på en time, de ligger alle sammen mellem de her 40 og 50 cm, ikke? Ja. Og er bare i topkondition. Ja. Så det er fandme sjovt. Ja, det er det. Også når den kommer ned. Ja, bare over ryggen. Det er ikke tættere på. Bare hvis vi lige tager sådan en omgang rundt om mig igen. Ja, man. Den er bred. Den er over. Sådan, man. Der var den der. Fedt, man. Fedt. Sådan. Klasse, tillykke. Tak. Fuck, den er bred. Ja. Når vi kigger på pladser herover, så må vi jo bare konstatere, hverken Kim eller jeg er særlig vant på Øland. Jeg har været en gang før, og der var det primært bare, vi røg på det ene rev efter det andet, ud, fisk 20 minutter rundt. Hvis der ikke var nogen, der mærkede noget, afgang videre til det næste. Det gav os også lidt fisk, men ikke i nærheden af, hvad vi oplevede den her gang. Og når vi snakker med folk, der fisker over, der er mange måder at fiske Øland på. Nogle de har erfaring med, at de skal bare ud, og det er den sten, og så står vi bare med maskinfisker hele aften. Og så kan de også godt ramme, de kan ramme ind i finfiskeri. Men det kræver bare, at de finder en stim trækfisk, der kommer forbi. For de kommer den stim ikke, så kan de jo stå der flere timer, flere dage, uden at mærke en skid. Lige præcis. Ikke? Altså det er første gang, jeg er på Øland, så
jeg havde sådan ligesom hjemmefra sat mig i hovedet, at det er nødt til at være meget opsøgende fiskeri. Og fordi kyststrækningen, den ligner hinanden med pynter og store rev hele vejen op og ned af begge sider, jamen så er der nødvendigvis ikke lige nogen forskel fra den ene pynt til den anden pynt. Så det der med at blive ved med at gå og fiske pynt og pynt og pynt, var ikke vores oplevelse, at det var det, der virkede. Nej. Tværtimod så var vores oplevelse, at det her med at gå ud og finde et langt stræk, hvor du kunne gå og vadefiske langs kysten og kaste udad og kaste lidt skråt udad og virkelig få afsøgt mange kilometer kyst, det var det, der virkede. Ja. Men man kan jo sige, der er ikke nogen data ens, der er ikke nogen forhold der ens, så man kan jo formode, at når der lige pludselig for alvor kommer gang i bølger og vind, og der er gang i strøm og sådan noget, så kan det der revlefiskeri og pyntefiskeri, det kan være det, der virker. Men det er bare vigtigt, at man måske siger, okay, nu har jeg givet det her et skud, en dag, nogle timer, whatever, et eller andet, og det er ikke noget, der virker, jamen så prøv noget markant andet. Fordi vi røg også ud. Vi røg også ud og fiskede pynter. Vi mærkede ingenting. Vi har haft en 7-8 grader i vandtemperaturen. Og så er det jo også ligesom derhjemme, at hvis du så kommer til et område, hvor du kan se, at jamen, her bliver der presset noget vand ind på et lavvandsområde, og solen den banker ned, jamen så bliver det her lave vand varmet op. Altså flere gange, så kunne vi jo sådan mærke, når vi lige kom rundt om en pynt og ind i et lavvandsområde, bum, så var vandtemperaturen bare lige måske 1,5 grad højere herinde i det her område, ikke? Ja. Og så skulle det område altså bare have nogle kaster virkelig fiskes godt af, og det har altså også virket. Jamen altså, vi oplevede nogle gange, hvor at der var nogle ligesom rundinger, hvis man kan sige det sådan, hvor bølgerne, dem der var, ramte ind på, hvor vi bare tænkte, fuck, det er bare her, det er spot døde. Mærker ikke noget. Nej. Og så er der den der bløde runding bagefter, meget lavvandet, hvor vi tænker, jamen, der skal vi da lige have nogle kast inden, og så er vi bare ramt herre godt fiskeri. Ja. Og det er virkelig, altså prøv nogle gange at lægge mærke til det der med, når I vader derude, og I kan mærke, at okay, jeg går sgu i noget lidt koldt vand lige nu, og så lige pludselig, så kan man faktisk godt mærke i vadersne, at vandet det bliver varmere. Ja. Og er bundforholdene til det, jamen, så prøv lige at give det 20 minutter, ikke? Ja. Rigtig koncentreret. Ja. Og mærker man ikke noget, vær god til at skifte farve og skifte arm med et andet bevægelsesmønster. Ja. For eksempel så er det stikpillen her i 16 gram grøn-hvid, som vi har fået klart flest fisk på, men der var på et tidspunkt, hvor at fiskene blev lidt forsigtige på den, så skifter jeg altså til den her slinky trout, som har nogle større slag med røven, og så var der altså bare fisk med det samme, ikke? Ja. Det er blandt andet den, som jeg får fisk nummer 2 over 60 på. Ja. Det var lige det, der gjorde udslaget der. Ja, ja. Nu kommer Kim jo lidt ind på farver og blink og de der ting. Den måde, vi greb den del af fiskeriet an på, det var, når vi kom ud til en plads, og vi ligesom havde fundet ud af, hvordan fordeler vi os, hvordan gør vi, hvordan fisker vi det her mest effektivt af. Så er det selvfølgelig også vigtigt, at vi lige havde nogle overvejelser omkring, hvad er det for nogle blink, vi skal bruge. Hvad for nogle farver skal vi forsøge os med? Så vi startede med 2 vidt forskellige farver. Det kunne godt være, at vi havde gået dagen før, eller på den anden plads, og bare væltet fisk op på den her. Jamen, det gør så også. Jamen, så var der en af os, der startede med den, og den anden prøvede med noget andet. Ja. Det kunne så være en, i det her tilfælde, en kostermalet stikpille også. Hvor at jamen, der er noget kover, der er en lille smule hvid bue, og så er der en grøn røv. Jamen, Noget, der kan trække fiskene, og der havde vi så nogle følger, altså nogle steder, der kunne vi se, at de kom med ind, men de gjorde ikke noget. Og der var det jo så, at jeg kunne være hurtig lige at række hånden op og så sige, Kim, prøv at høre, der er altså fisk, der trækker med ud, eller med ind, for den tangplet, det rev, et eller andet, hvad der nu var på det stræk. Og så kommer Kim med noget helt andet, bam, første kast, og så sidder den der bare. Ja. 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 Det var faktisk ret markant.
det her med, hvad farve det var, vi gik med. Altså, vi havde også en morgen, hvor det havde været 4-5 grader om natten, så vandet og luften var virkelig koldt her om morgenen, og det gjorde fisken sløve og langsom, og fiskeriet var træt, og vi så lidt fisk i overfladen, og vi havde lidt følgere med nogle små veer, der kom langt ude, og vi var sådan lidt, okay, hvorfor hugger de ikke? Hvorfor tager de ikke? Og vi prøvede mange forskellige farver, altså, der var, altså vi kunne bare ikke få det til at virke, indtil jeg så igen satte slinky trout på i hvid og grøn, ja. Og så skiftede jeg min indspændingshastighed til at være noget langsommere, ja. Og så sagde det bare slam, ikke? Så ja. Får sådan en god halvmeters fisk. Ja. Så det var lidt pudsigt at opleve, hvor udslagsgivende hvid og grøn har været på den her tur. Ja, det har været ekstremt. Ja. Kim, hvad for en farve er farven i dag? Jeg tænker, at det er grøn og hvid. Prøv at kigge i nettet. Grøn og hvid? Jeg tænker, det er grøn og hvid. Er det grøn og hvid? Jeg tror, det er grøn og hvid. Grøn og hvid, ja. Ja. Dagens tip, grøn og hvid. Grøn og hvid. Åh, den er så provokerende, den video der. Send den med det samme. Ja, det gør jeg også. Ja. Man kan sige, med hele det der med at være flere steder på sådan en tur, man kan jo ikke undgå, der går en lille smule konkurrence i det. Men hvis man kan se ud over det på sådan en tur som det her, vi teamede op, så vi kørte afsted i forskellige teams. Mig og Kim har fisket sammen hele turen. Vi har en meget ens fiskestil. Vi kan glæde os over hinandens fisk. Det der er vigtigst, det var bare, at man siger, okay, man tager sit ego, lægger til siden, og så siger, okay, nu afsøger vi det her som et hold. Vi fisker effektivt som et hold. Så hvis Kim han havde reaktion på en hurtig indspænding, langsom indspænding eller et eller andet, så var han hurtigt til at sige, Thomas, jamen det er lige sådan her, du skal køre, eller hvordan det nu var med høj stang, lav stang, som man prøver de her ting. Så lige så snart man fandt den teknik, der virkede, så var det ikke noget med bare lige at... Fisken står derovre, men det siger jeg ikke lige til ham, fordi jeg skal lige fange 20 mand ham. Sådan kan det jo godt være nogle gange, men når vi er på Øland, vi vil gerne opleve det her fiskeri. Man vil gerne dele det med nogen. Jamen, så vil man sgu også godt dele, når man lige rammer ind i en stim fisk, og så siger, prøv at det blink, det er den indspændingshastighed, og det er der, du skal kaste. Ja. Så samtidig så trækker fiskene så meget rundt, at hvis du går alene og finder en stim fisk, jamen kaster du ud og får en fisk herude, inden du har fået den afkroget, og du selv har fået taget et billede og alt sådan noget, så har stimen flyttet sig så meget. Ja. Men det der ved, at du lige siger, okay, nu har jeg fået en fisk derovre, kom lige herover og kast ud i samme område, ja. Så kan du blive måske to mand lige nå at plukke 2, 3, 4 fisk, i stedet for at man ene mand måske kun får en enkelt eller to. Ja. Ikke? Ja. Og det var, altså, det var, hvad vi kan, synes jeg. At vi kunne nå at plukke nogle flere fisk sammen, ja. Fordi vi snakkede sammen og lagde strategien sammen. Ja. Men også netop det der med, når vores tilgang til det nu var, som det var. Vi gik jo med ind. Jeg hjalp Kim med at tage nogle billeder af hans fisk og filme og omvendt osv. Men når vi havde gjort det, jamen så var det også okay for den anden, at han gik ud og fiskede videre. Hmm. Fordi vi gik og fiskede på en stime, når vi fandt den. Og der er det bare vigtigt at vide, rykker den så til den ene side eller til den anden side. Fordi hvis den rykker sig til højre, og vi tænker, fint, nu skal vi bare fiske til venstre, så stopper vores fiskeri jo bare der. Ja. Så derfor var det jo vigtigt at have en ude igen, og så sige, okay, fint, er de der? Fordi så kunne han lige gå i gang med at søge til den ene side, fordi hvis han ikke har mærket noget, jamen så er det jo klart, når jeg så starter med fiskeri, så rører jeg til den anden side. Og så kunne man lige tage et par hundrede meter derned, og så sige, okay, jeg har ikke mærket noget der, hvad med dig? Jamen der har sgu været nogle følger. Og så ellers bare op og fisk sammen igen. Så det vi fandt ud af i hvert fald, det er, når du fisker Øland som et team, med nogen, hvor man siger, okay, fint, fokus, det er, vi skal have nogle fede oplevelser, ja. Vi skal fange nogle fisk, og vi skal gøre det begge to, så har du bare større chancer. Det har man. Vi kiggede jo på maps på telefonen, på de her hybridfotos op fra, ikke? Så vi kunne se, hvordan bundforholdene så ud, så vi kunne se, hvor revet startede og sluttede, og så kiggede vi på de her sejladsudsigte for at finde ud af, hvor strømmen løb ind og sådan nogle ting. Men når du så kommer ud på pladsen, så kan det jo godt se helt anderledes ud, ja. End man gået og forestillet sig op i hovedet. Så det første, vi gjorde, når vi kom ud til pladsen, det var simpelthen lige at kigge på hinanden og sige, okay Thomas, hvad tænker du her? Jamen, jeg tænker sådan og sådan. Jeg tænker måske, at jeg skal gå herhen og starte, og så tænker jeg, jamen det tror jeg faktisk lyder en rigtig god idé. Så starter jeg lige 200 meter den anden vej, og så fisker vi måske indad mod hinanden, eller vi fisker hver sin retning, og så giver man lige en melding. Okay, nu er der følger, kom herover. Jeg havde en følger på skins.
gris. Jeg prøver lige at sætte en hvid-grøn på. Jeg havde en følger på den her farve. Jeg prøver lige at sætte noget andet på. Og have den der kommunikation hele tiden, så det bliver en holdindsats. Ja. Det har været sindssygt vigtigt, både for fiskeriet, men egentlig også for at kunne dele glæden over hinandens fisk, ja. at det virkelig har været en holdindsats fisketur. At vi så får 12 fisk hver, det... Ja. Jamen lige præcis det med 12 fisk hver. Altså det... Når vi nu rammer de der stimer, og vi kan holde dem i nærheden af, hvor vi går, så er det jo heller ikke helt utroligt, at vi lægger så tæt ret meget turen på, hvad vi har fanget, fordi... Den navn, stimer mig der, altså med vores åbenhed, jamen så har du bare langt større chance for at få flere fisk, end hvis Kim han nu havde kørt total ego-style og så sagt på her, nu går jeg og kraner fisk på for eksempel vores skins, at man kan godt se her, Øland er hård ved blink, sådan er det, og det er jo hornfisk for øvrigt også, men nu går Kim og kraner fisk på den her 16 grams 60 lures, og jeg går med en eller anden skrigende lyserød et eller andet, shooting star for eksempel, og jeg mærker ikke en skid. Og hvis der ikke er den der kommunikation, og hvis det bare er ren og skær, nu skal jeg bare fange mere end Kim, eller bare fange mere end alle de andre, så vil man bare have en markant forskellighed på fiskeoplevelsen hårdere. Mm. Og vores tilgang var jo, at vi skulle have en fed tur. Vi skulle virkelig have en fed tur. Så jeg vil sige, når du planlægger sådan en tur til Øland for eksempel, så gør det med nogen, som for det første personlighedsmæssigt, du kan godt sammen med, der fisker på samme måde, har samme tilgang til tingene, er frisk på at sige, vi tager sgu en madpakke i rygsækken, og så går vi. Mm. Det, altså, fordi hvis du lander i en bil sammen med nogen, hvor at 500 meter det er max, så går vi sgu ikke længere. Jamen, Så vil du bare få en dårlig oplevelse. Du mister troen på tingene, ikke? Fordi at, du tror på, at man skal ud på en pynt, og de tror på, at man skal gå og vadefiske. Og så det der med ikke at kunne gøre det på den måde, man selv tror på, og bruge de erfaringer hjemmefra, som man selv tror på, jamen så kommer man til at gå med sådan en lille smule frustration i kroppen hele tiden, ikke? Mm. Og hvis du så heller ikke fanger fisk, jamen så opbygger den der frustration så bare, og så kommer du hjem med en dårlig tur. Og det er jo ikke meningen. Altså, meningen er jo, at vi skal tage herop og lade noget energi op, og få clearet hovedet, og komme hjem til konen og til arbejdet, og være i en bedre udgave af os selv, ikke? Det er jo det, fiskeriet kan, og sikkert også derfor, at mange af os fisker. Ja. Thomas, jeg tænker lige her til sidst, der er du nødt til lige at skal fortælle lidt om, hvad der skete i går aftes, da jeg vælger at sige, okay, nu har jeg fået mine 12 fisk, to over 60, flere over 50, og jeg smækker benene op og siger, ej, jeg er færdig, jeg skal ikke med ud på det sidste rev her, og så du tager ud selv. Ja. Hvad er det så, der sker? Jeg skal nok komme til det. Jeg fortæller lige baggrunden for det. Vi har haft super godt fiskeri om formiddagen, og vi får en for god fisk der. Ja. Inden vi skulle spise om aftenen, der valgte Kim og jeg så at køre ud på et rev, som vi havde kigget på, som potentielt godt kunne holde fisk. Og vi lægger den strategi, der hedder, at Kim han prøver at fiske nogle af de der bløde bugter af, og så rører jeg ellers bare ud på spidserne og ser, om det er der, fisken er. Fordi så kan vi lige kommunikere og sige, hey, det her, det foregår, alle de der ting. Kim han finder sig ret hurtigt fiskene inde i en bugt, relativt langt ude faktisk på revet. Ja. Du når at få to fisk, inden jeg kommer derover, og før jeg får skiftet over til det samme, som Kim har, så har han lige fået den tredje nettet også, og du smider endda den fjerde. Ja. Jeg står en lille smule og sover, og de fisk, jeg får på, jamen, nogle gange springer fri og ryger ud af vandet, og nogle bliver så lige vekslet med en hornfisk. Ja. Vi havde åbenbart aftalt i går, at jeg skulle bare nappe stort set alt, hvad der var hornfisk ud, og det skal jeg da love for. Der var mange nål. Men det så resulterede i, det var, at da vi kom tilbage til huset og gjorde status, så kunne vi jo ligesom se på regnskabet, at Kim havde fanget 12. Og jeg har fanget 10. Ja. Så der var jo et lille pres, fordi i dag, der er vi ikke fisket. Vi har egentlig bare gjort huset rent, og så lavet den her lille video. Så jeg tænkte, hvis jeg lige skulle nå op på 12, måske 13 fisk, jamen så var det nu. Så jeg kørte ud på den plads, som Kim og jeg havde fundet, hvor at, jeg vidste, hvor på strækket jeg skulle fiske. Så det var ikke, fordi jeg skulle bruge en masse tid på alt muligt andet. Det tog lige det der kvarter og 17-18 minutter at gå derud. Det skulle man også lige have i mente, og så vidste jeg jo, at det var de her 100 meter, jeg skulle koncentrere mig om.
og jeg når kun lige at tage et par kast, jamen, så lægger der en fin fisk mellem 40 og 50 i nettet. Skynder mig at tage et billede, sende til Kim og skriver nummer 11. Og det er jo super fint. Og så, det var fedt. Mega fedt. Ja, ja. Der var noget mere vand på pladsen den her gang, end da vi var derude. Mm. Og det gjorde så, at der hvor vi havde siddet i så meget vand og taget billeder af vores fisk, der var lige pludselig en halv meter vand derinde. Det vil sige, det rev, vi var gået ud og fisket på, det lå lige pludselig under vand, der stod mig i brystkassehøjde. Så jeg stod meget tættere på land og stod og kastede ud, og lige pludselig så rejser der et kæmpe vej ud for en af de der sten, der lige tittede frem derude. Og så sagde det bare, småkage, skal jeg hilse at sige. Den starter med at gå rundt om stenen, og så tager den bare et udløb på næsten 100 meter, og jeg bliver bare nervøs. Godt nok har jeg ny line, og jeg er meget line på mit hjul, men at se en fisk, der bare ser derudad, det kan godt lige give en lille suge i maven. I kan jo se det lille klip, der lige kommer ind her, og så kan I fornemme et af de udløb, som den tager. Det er ikke det første, det her. Jeg skulle lige styre på fisken, og så tænder jeg så kameraet bagefter, men prøv lige at høre en gang. Da fejden så var overstået langt om længe, den var godt nok nervepirrende, fordi den foregik jo ude foran mig, rundt omkring stenene. Til sidst så foregik den jo mellem mig og land, hvor den lå og svømmede rundt derinde. Og jeg havde jo set spottet i dagslys, jeg havde set, hvor der var lavvand, og jeg vidste godt, hvordan de der sten så ud. Og det er jo fandme som at fiske op ad en gang sakse og knive. Altså, det var ikke meget, den skulle knopse op af det der, så var linen kottet, så det var tungt lige i munden. Og altså, jeg får så den her fisk i nettet, og så udbryder jeg bare i jul. Altså, fuck. Det var bare en forløsning. Ja! Hey, man! Hold da kæft! Nej, en bamse! Jeg ligger og småsover inde i køjen efter 3 dage med mere end 10 timers fiskeri hver dag. Og så får jeg bare det her FaceTime-opkald fra Thomas, der bare har telefonen nede i nettet. Og så, selvom du var en halv time sydpå, så kunne jeg nærmest høre din glæde helt heroppe. Ikke? Altså, ja. Det var fedt. Mega, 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 mega fedt. Ja. Den kan knap nok være mit net. Den kan knap nok være mit net. Hvad er det, der ligger der? Hvor stor er den? Den er kæmpe! Den er kæmpe! Fuck, den er stor! Nej! Kan man overhovedet se noget? Hvad fuck? Jeg kan godt se, den er stor. Nøj, mand! Der er der sunshine! Hvor stor er den? Jamen, den er brutal, den her! Det er helt vildt! Ej, hvor er det vildt, mand! Hvor er det vildt! Ja, øjeblik. Jeg vender lige kameraet, så ikke lige op i lampen. Den er brutal. Den kan knap nok være med det. Den er kæmpe stor, mand. Den er kæmpe. Jeg var helt oppe at køre. Kim far ud og viser til de andre. Og jeg står og ryster og skal måle fisken. Jamen, den er cirka 80. Nu har vi så målt efter. Den var 81. 81 fucking centimeter. 81 centimeter. Og den blev taget på stikpinden. Hvid og grøn, som vi bare har tæsket fisk på den her tur. Det må man sige. Ja, så man kan jo sige, var der noget, den gjorde, så var det med at lukke og slukke med stil. Det var noget af en oplevelse. Det må man sige. Stille og rolig aften. Har lige været ude
med en lille stikpille. Jeg har bare et kvarters gåtur tilbage til bilen. Det er fucking tungt, mand. Bamse. For det ikke skal være løgn, inden jeg kører afsted, det sidste Kim han siger til mig, fis nu ud og fang den der 80'er fisk. Ja, det er... det er så vanvittigt. Det er så vanvittigt. Vi vidste bare, at det rev der, som havde holdt fisk dagen før, ja, at der må komme en stor fisk ind over det rev, ja, før eller siden. Ja. Og det gjorde der så. Det gjorde der så. Den, kæmpe tillykke. Den store ventede i går. Det må man sige. Så det vi håber, I har fået ud af den her video, udover I... har siddet og kigget på mig og Kim og set lidt småklip for vores tur, det er, at I måske har fået noget, I kan bruge, nogle værktøjer, måske noget tankegang, noget, et eller andet, noget stof til at danne jeres egen mening, og så sige, jamen, der er de her forhold, hvad gør vi? Hvordan griber vi det an? Ja. Det er vigtigt. Stol på jeres erfaringer, de ting, I kender hjemme fra Danmark, tag det med herop. Det er jo, jeg tror også, jeg har sagt det en gang, men det er jo den samme fisk. Det er jo ikke en fisk med et anderledes instinkt end de fisk, vi fisker på hjemme i Danmark. Så gør nogle af de samme ting. Ja, naturen, kysten, bundforholdene herop er anderledes. Byttedyrene er anderledes. Altså hundestejler på 5-7 cm. Ja. Altså, det gør bare, at fiskene herop bliver større og stærkere. Jeg tror også nogle gange, det gør, at fiskene heroppe har masser af mad, så det er ikke fordi, de nødvendigvis er sultne. Så det her med at gå og provokere dem, selvom at du har haft spejlblank vand, jamen fisk med nogle krasfarver, fisk med et hurtigt tempo, fisk med lidt mindre avn ind en gang imellem, og jig det lidt og ændre bevægelsesmønstret, så du hele tiden provokerer fisken. Det tror jeg har været udslagsgivende for vores måde at fiske på. Ja. Det har det også. Og så et sidste godt råd herfra, det er, møder I andre lystfiskere på kysten, det gør man jo i perioder, når man fisker. Jo, der er mange, der tager til Øland for at fange. Det er der. Tag en snak med dem, sig hej, hils på dem, hvis de vil tale med jer. Hvis de fortæller, at de har fanget fisk, det kan godt være, at de ikke vil fortælle, hvor. Men prøv lidt at spørge ind til, hvordan var vejret? Havde de vinden lige i smasken? Var vinden i ryggen? Ja. Var der strøm? Ja, hvad for en farve fisker de med? Ja, lige præcis. Ja. Det kan være guldkornene til, at I også kan ramme det der gode fiskeri. Fordi nu kan man jo sige, mig og Kim, vi har fisket meget nordpå på den her tur, fordi ja, det var ligesom det, vi blev anbefalet. Så det har vi prøvet, så vi har holdt os til det område. Og så i det område kan man ligesom sige, der har vi så fundet vores pladser. Ja. Så man kan sige, hvor de første, både dag 1 og dag 2, hvor vi fiskede en god håndfuld pladser, og kun fandt fisk på én plads, jamen så på dag 2, eller dag 3 her til sidst, jamen så var vi kun på 2 pladser, ikke? Ja. Og der var så fisk på begge pladser, ja, fordi vi ligesom har taget vores erfaringer fra de første 2 dage med videre, ja, ikke? Ja, ja. Du kan gå 3, 4, 5, 6 kilometer hen ad det fiskevand, fordi du er ude at fiske. Det handler jo i bund og grund om at have avnen i vandet. Det har du bare ikke, hvis du sidder i en bil og er i gang med at skifte plads. Så hvis du ved, forholdene burde være til det, de er til det, jamen, så tro på det. Og så gør der den tjeneste og lad være med at bruge hele dagen i en bil. Mærk efter, hvad er det for nogle farver, der virker? Og det er jo her, 2 mand, at det kommer ind, og så siger, jamen, nu var det jo den her farve, der overrulede alt. Ja. Og det var på alle pladser. Det var det. Så når I har fundet det, der virker? Ja, så hold fast i det. Præcis. Ja. Og så igen, ikke, når vi så en gang imellem løb ind i noget, hvor vi siger, okay, nu har vi fået 2-3 fisk på hvid-grøn, nu er det lidt som om, at de lige skal prøve at have noget andet, jamen så kan det godt være, at det stadigvæk er samme bevægelsesmønstre, men måske bare en lille bitte anden nuance af grøn med lidt kover, kan være det, der gør udslaget, ikke? Mm. Og det var det for os. Ja. Så tak for en fed tur, Thomas. Ja, selv tak. Det var fandme fint. Det var sådan, det skulle gøres. 24 fisk. 2 mand. 3 dage. Øland. 2023. Mega fedt. Hej med jer. Tak skal du have. Det er pissefedt. Det er nok fedt. Det bliver skide godt.